Hej. For 3 år siden startede Ruth protestlejren i Dybvad, og hun er stadig en fast del af demonstrationen. Vi kan sige til os selv, at vi kommer under alle omstændigheder, og dem, der synes, vi ikke er rigtig kloge, de kan ikke sige, nå, så kom de alligevel ikke i dag, hva'? Nej, hver dag. Den der fællesskabsfølelse, der er, at vi går altså en flok, stor eller lille, så går vi altså en flok, der har en fælles sag, og vi fortæller hinanden, at vi bliver bare ved. Det er super fedt. Starter med skift for gas, nej tak, protestsangen. I Jylland mellem Svendehave, under grunden gemmer på en gave. Jorden skal holde som en sil, hvis den bare skift for gas kan give. Hey, Vennelbo og danske venner, rejs jer til kamp for den jord, vi kender. På den anden side af vejen bor Kim, og han forstår ikke demonstranterne. Jamen, vi synes jo sådan set, bordtårnet det er væsentligt kønnere end som det der grimme lejre, der er derovre, hvor protestanterne de sidder i. I min verden, så er det idioti. Altså, det er fint, med en holdning, og det er fint, at man demonstrerer, men de generer altså også os andre i lokalbefolkningen. Eftersom der er nogen af dem, der kan være det både nat og dag, så er det i hvert fald nogen, der bidrager væsentligt til vores samfund, desværre. Det er Ruth ikke enig i, og selvom hun nærmer sig de 80, mener hun stadig, at der er masser at kæmpe for. Først og fremmest kæmper vi jo altså for at bevare vores grundvand, så vi kan blive ved med at tage vand i vandhanen. Og vi kæmper for, at vores skønne natur heroppe og alle andre steder skal bevares. Vi skal jo ikke ødelægge noget for de kommende generationer for søren dag. Det burde vel være alle menneskers pligt at sørge for det. Altså, jeg har aldrig forestillet mig, at jeg på mine gamle dage skulle blive aktivist, demonstrant, blokere lastbiler. Men sådan er det blevet, og jeg har det så godt med det. Det kan godt være, at de synes, vi er tosset, men vi bliver ved.